Okay, den kører. Så der var han bare selv, det kan godt. Skat, drib! Jeg må også have hjælper! Ja, jeg har taget ham. Okay, det ser meget, meget forkert ud på film, det her. Egentlig, du ved godt, det kan man under sådan... Min kæreste. I skal længere væk fra hinanden. Ja. Jeg tror, vi bliver nødt til at sætte det til video. Det lyder godt. Fuck. Oh my god. Jeg kan godt lide, det bare bliver ved. Fuck. Slap. Vi skal også lige have jer med. Det er publikum. Mangler bare sådan nogle pom-pommer. Nej. Ej, det har jeg dog ikke.